Sol, frostvejr, gode lifter, indkvartering tæt på pisten, og så et stort terræn med udfordringer og med noget til begynderne. Det her, det er Trysil. Det kunne være et meget godt bud. Har 31 lifter, har jeg 71 kilometer. Super velpræparerede pister. Her er masser af hytter og lejligheder klods op af pisterne heroppe i terrænet. Det er det, der hedder ski-in, ski-out afstand. Det er et super område, ikke mindst for børn. Jeg kan godt forstå, at mange danskere tager hertil. For mere inspiration på visitnorway.dk.